skal vi lave en mega klam video, men også mega hyped video her på YouTube. Ja, og meget sjov for jer, der ser den. Og det er Bean Boozled Challenge. Yeah. Og til jer, som ikke ved, hvad Bean Boozled er, så er det nogle forskellige jelly beans. Skal jeg lige tage dem ud i hånden? Okay, så hvis vi nu tager de her to her. Det kan enten være bræk eller fersken. Yay! Så ja. Og reglerne er, at man skal spise dem. Og hvis man ikke spiser dem, hvis man spytter dem ud, så er dem, der har spyttet flest ud, det er dem, der har tabt. Så det gælder jo bare om at få de gode. Maria, vi har prøvet det her én gang før. De er slemme. Og det var fucking, det var mega nederen. Puh, det smager bare så dårligt. Man tror ikke, at det smager så dårligt, men nu prøver vi igen. Og håber på, at vi får nogle, der er måske lidt bedre. Hvis du trækker i. Nej! Nej, det er løgn! Fuck nu! Det er ikke de så... Jeg vil have den her. Det er nok den dårlige. Så tager den der. Sådan der. Okay, hun trækker. Jeg skal have en pose klar. Ja. Hun trækker brødende æg. Eller smør for, og de er begge slemme. Mega slemme. Nå. Og jeg gider ikke. Nej. En. Skål. Nej, jeg vil ikke. Okay, en. To. Jeg vil ikke, jeg gør det. Nej, så I Maria mere. Du skal gøre det. En. Jeg vil ikke. To. Jeg har smagt dem lige dårligt. Jeg gør det nu. En, to, tre. Den var ikke så slem. Nej, det var mega slem. Jeg fik grødende æg. Ej, det er ikke de samme. Nej, jeg fik smør på dem. Den var altså virkelig også dårlig. Jeg spørger så. Spørger så dårligt. Vil du trække nu? Ja. Nej. Det er hundemad eller chokoladepudding. Få mig nederen. Jeg brækker mig. Jeg brækker mig. Ej. Skål. Indtil videre, kan jeg mærke. Nu skal vi bare trække en god en, synes jeg. Skal jeg? Jeg skal trække. Bussemand eller pære? Det kører. Det kører. Bussemand eller pære? Hvis det er fucking bussemand, så... Jeg vil hellere lige pære. Bussemand, det smager seriøst dårligt. Ja. Okay, nu tager jeg bare, nu gider jeg ikke mere. Nej, du må ikke kigge. Okay, hvis det er fucking bræk eller fucking... Jamen, så tager vi den overstået. Lad være med at sige sådan noget, Mathilde. Bræk eller fersken? Den er slem. Vi fik den, virkelig? Vi fik den dårligste overstået først, det var meget godt. Og jeg kan seriøst ikke, jeg brækker mig. Jeg har stadig eftersmag efter den der busmand der. Ja. Ej, den har jeg altså ikke lyst til, den her. Hvis det er fucking bræk, så er det 5, så er vi uheldige.
Jeg gør det nu. Wipes, det er sådan noget sæbe. Det smager godt. Skål. Ej, min baby wipes. Hvor fint er det? Ej, det smager mega godt. Det smager sæbe. Det er dårligt. Det smager sæbe. Kokos sæbe. Men det smager mega meget sæbe. Helt i den her pakke, der var der så kun åbenbart en af dem her, som hedder... Ej, jeg kan bare mærke den, hvor den hænder. Som hedder Stinky Socks eller Tutti Frutti. Og jeg den er altså ikke Stinky Socks. Den deler mig og Maria så bare, fordi der var kun én. Jeg går hen og ud og skærer den over. Ej, så kan jeg lukke den. Det er rent snyde, den her. Så. Okay. Stinkende Socks eller Tutti Frutti. Tutti Frutti. Ej, den er så god. Tutti, tutti, frutti. Tutti, frutti, tutti, tutti. Ja. Så er der en tilbage. Nej, to. Ja, det var grønt. To. Nej, det var også grønt. Ja, okay, men så tager vi den her. Hvilket er tandpasta eller ja, blåbær. Og den er jo ikke, så er det slemt. Den er mega god. Blåbær. Blåbær. Jeg vil hellere have tandpasta. Ja, men jeg vil sure i det. Hvad gør vi der? Ej, undskyld. Der er tandpasta altså bedst. Ja. Og det er den dårlige af dem. Ja. Næste, det er... Nyslået græs eller lime. Jeg kan virkelig ikke lide græs. Ja. Jeg har et problem med græs. Ja. Du kan godt lide græs. Ja, jeg synes, det var fint. Jeg har fået lime. Du har vundet. Det var også fordi, jeg fik brækket. Du fik ej, jeg fik græs. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal sige. Jamen, græs, det smager så mega ondt. Den smager ondt. Ja. Du er vandet. Jeg har spyttet 4 ud. Og jeg har spyttet 3 ud. Skal vi prøve at lukke ned i posen? Så det vil sige, at... Prøv luk til min... Nej! Jeg vandt! Fordi at jeg ikke fik brækket. Ved du, hvad du vinder? Hvad vinder jeg? Du skal tage dem her ud i hånden, og så skal du bare ind i munden. Kom så! Vi gør det begge to. Nej! Det var så vores bean booster, som smagte af lort til. Ja. Den værste vil helt klart være, altså for mig så i hvert fald, den der røde æg. Ja, den er slim. Jeg tror faktisk, jeg fik smør på. Men nu har jeg ikke tyk på den, for smagen jeg fik smør på popcorn, tror jeg. Den smager men den er smør. Virkelig slim også. Jeg troede faktisk ikke, det var sweet. Og dem her, den kan man købe normal, for dem det har fået noget til normal, hvilket er super nice. Men vi købte, hun købte den et andet sted. I Herning. Ja. Herning. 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 I skal helt klart prøve det her, hvis I ikke har prøvet det før. Yeah. Fordi at vi står ikke og spiller skuespil. Det smager seriøst dårligt. Jeg håber, I har nydt den her video. Og helt klart følg mig på Instagram. Og oh mig. Puh, jeg har virkelig godt dårlig smag i munden til ja. Det har jeg faktisk ikke lige. Nå. Men tak fordi I så med i den her video.
Husk at skrive videoidéer eller et eller andet, og like videoen, hvis I og synes, det var... Og subscribe! Hvis I synes, vi var tåbelige i den her video, så må I gerne like den. Og det var vi. Det er vi alle videoer. Ja, og vi har måske den samme t-shirt på, men det... Det er jo meningen. Hej!